Sådan. Og ikke nogen tekniske spørgsmål lige nu. Det kører. Super. Super, tak Pia. Godt. Yes. Jep, det kører. Tak. Ja, Anna, det kan vi teste ved, at nu trykker jeg lige på næste lige om 2 sekunder, og så lige nu skulle du gerne kunne se, at der står velkommen, og lige om et øjeblik, så taster jeg videre, så skulle der gerne stå overskrifter. Overskrifter kommer her. Det er simpelthen overskrifterne for aftens online foredrag, og det er sådan lige i korte træk. Det første overskrift, det er, jamen hvorfor er det er så vigtigt at prioritere sig selv højest? Og så vil jeg fortælle lidt om min egen historie, lige sådan ganske godt. Og så vil jeg give dig 3 trin til at kunne få mere bip i dit liv. Og når jeg siger bip, så er det fordi, du kan selv følge ind med enten glæde, overskud, balance, energi, gejst, mod på livet, hvad der lige føles rigtigt for dig. Og så vil vi komme lidt omkring, hvad dit første skridt skal være. Og til sidst, så har jeg lige et særligt tilbud til dig, der lytter med. Jeg skal lige se. Der er stadigvæk nogen, der har... Der går noget galt med skærmen. Vi kan ikke se overskrifterne. Prøv lige. Sådan. Gjorde det nogen forskel? Ja, det gjorde det. Dejligt. Der er sgu bare lige en opdatering til. Super. Godt. Ja, men allerførst, så vil jeg da lige præsentere, hvem jeg egentlig er. Hvem er det, der sidder her på den anden side af skærmen. En lidt længere præsentation af mig kan du få ved at du går ind på min hjemmeside www.kabalen.net eller www.kvindeiebalancen.dk, fordi der har jeg lige en lille velkomstvideo. Men sådan lige kort fortalt, så er mit navn Maria Gammelgaard. Jeg er uddannet socialrådgiver, stress- og life coach. Og jeg kommer lidt mere tilbage omkring mine private forhold, men jeg som sagt er uddannet socialrådgiver og har arbejdet som sådan i 8-9 år, og for et par år siden, der tænkte jeg, nu skulle det være slut, fordi at jeg ikke trivedes i det job. Og derfor valgte jeg at starte mit eget firma, Kabalen, et liv i balance, og det er jo rigtig, rigtig spændende. Fordi at jeg brænder simpelthen for at arbejde med mennesker og få kabalen til at gå op. Kvinde i balance, det er simpelthen et koncept, jeg har udviklet, som handler om at skabe mere balance i ens liv. Og der har jeg nogle forskellige produkter inde på hjemmesiden, som er workshops og et individuelt forløb, og forhåbentlig så kommer der også snart et online forløb. Det er alt det, kan du læse meget mere om på min hjemmeside. Yes. Godt. Så til oplægget. For langt de fleste mødre, der er deres børn altså bare det vigtigste i hele verden. Og det vigtigste i deres liv. Og alt for ofte, så kommer det til at betyde, at vi helliger vores liv til vores børn. Vores børn, de skal have alt det, som vi ikke selv har haft, og det bliver første prioriteten i vores liv. Og alt, hvad der sådan ligesom kunne komme i vejen for vores børn, jamen det fejrer vi væk. Og dermed fejrer vi også nogle gange vores egne drømme og ønsker af vejen, og vi går på kompromis med os selv. Udover vores børn, så er der arbejde, der er huslige pligter, manden og alle andre mulige ting, der kræver vores opmærksomhed. Så tiden, vi har til os selv, den bliver ofte reduceret til en ubetydelighed.
Fordi de andre ting, de bliver hele tiden prioriteret først og højst. For vi skal jo tjene penge, og vi skal jo have mad på bordet, og vi skal jo bo rent og pænt. Og vi skal jo i hvert fald også sørge for, at børnene har det godt, og vi skal nok også nå at dyrke motion, for vi skal jo se godt ud. Og så er det jo altså bare sådan, at døgnet, det har bare kun 24 timer. Og inden vi ser os om, så er al vores tid brugt. Al vores tid. Ned til mindste minut er udnyttet og planlagt. Så vores drømme og vores ønsker, de bliver ligesom sat på standby, og inden vi ser os om, jamen, så går der måske en masse år af vores liv. Måske går endda hele vores liv med, at vi sætter os selv på sidste pladsen, og ikke rigtig får gået efter vores egen drømme og vores egne ønsker. Men ved at man prioriterer sig selv højst, så kan man give plads til sine drømme og ønsker, og dermed så vil man faktisk kunne give ens børn en rigtig god gave, og det er at blive en mor med mere overskud, glæde og balance. Men inden jeg fortæller mere omkring det, om at prioritere sig selv, så vil jeg lige fortælle lidt om min egen historie. Jeg er 35 år, der var jeg lige ved at sige 65, det var da helt galt. Jeg er 35 år, jeg er gift med en dejlig mand og har et par skønne drenge på 7 og 9. Jeg har i rigtig, rigtig mange år gjort alt det, man bør gøre. Altså derudover så har jeg også lavet mine egne regler for, hvornår jeg skulle noget bestemt i mit liv. Og på den måde så fik jeg en uddannelse, jeg flyttede sammen med min mand, jeg købte hus, jeg fik børn. Min første søn fik jeg som 25-årig, og det gjorde jeg faktisk af overvejende grund af den årsag, at jeg synes 25, det var da en rigtig god alder for sit første barn. Ikke? Det var faktisk rigtig vigtigt for mig. Det blev næsten et princip, at jeg skulle have min første søn som 25-årig. Og det gjorde sådan set, at jeg overhørte lidt min mands forsigtige indvendelse om, at det måske ikke var det rigtige tidspunkt, at måske var det meget smart at vente lidt. Det var ikke fordi, at jeg trak noget overhovedet på ham på den måde, men jeg hørte ikke ordentligt efter. Og i dag i bagklogskabens lys, så kan jeg jo sagtens sidde og sige, at man skal få børn, når det føles rigtigt, om så man er 22 eller 42. Men jeg havde simpelthen på det tidspunkt en idé om, at det var rigtigt, at jeg skulle være 25. Men i virkeligheden, så skulle jeg måske have ventet lidt. På samme måde havde jeg også en idé om, at jeg skulle giftes, inden jeg blev 30. Så på trods af, at jeg var vildt stresset, så blev jeg faktisk gift 2 dage før jeg fyldte 30. Jeg var slet ikke i stand til at nyde dagen. Altså sådan en dag fortjener jo, at man nyder den max, men jeg var stresset, jeg var træt, jeg var udkørt. Vi havde en dejlig dag, men det blev simpelthen forceret igennem, fordi jeg havde en idé om, at det skulle være, inden jeg blev 30. Da jeg kom tilbage fra min bryllupsrejse, så blev det for alvor tydeligt, at jeg simpelthen var stresset, og efter et par måneder, hvor jeg forsøgte at hænge i med det yderste af min negle og snakke med min leder om, hvordan jeg skulle blive ved med at arbejde, så sagde min krop simpelthen fra, og jeg blev sygemeldt på grund af stress. Det blev et vendepunkt for mig. Det har altid været mit mål at være en god, nærværende og rummende mor. Det havde jeg ikke været i lang tid forinden, og det var jeg da slet ikke i stand til, da jeg blev sygemeldt på grund af stress. Indtil jeg blev sygemeldt på grund af stress, der levede jeg mit liv, som jeg troede, det blev forventet af mig. Jeg prioriterede normer, altså samfundets normer, de normer, jeg havde lært, mine egne mærkelige leveregler,
Altså det her med at skulle giftes inden vis alder, arbejde, børn, mand, alt muligt andet højere end mig selv. I vid udstrækning skyldtes så også, at jeg ikke regnede mig selv som noget værd som menneske. Jeg var faktisk ikke i stand til at prioritere mig selv højest, for jeg følte mig som mindst værd. Og til det vil jeg sige, hvis du har det på samme måde, at du prioriterer alle andre højest, fordi du føler dig som mindst værd, så skal du vide, at det ikke er sandt. Du er noget værd. Og har du svært ved at forstå, at du er noget værd, så er det simpelthen nok et tegn på, at dit selvværd er helt i bund, og det vil jeg råde dig til at arbejde med. I forhold til mig selv, så måtte jeg se i øjnene, da jeg gik ned med stress, at min liv slet ikke var sådan, som jeg havde drømt om. Mine forestillinger om, hvordan alting skulle være, jamen de brast simpelthen. Alting var splittet op, og jeg var nødt til at starte fra ny. I første omgang måtte jeg styrke mit selvværd, som jo på det tidspunkt var rigtig, rigtig lavt. Og lære at tro på, at jeg som menneske var noget værd. Og at jeg bare alene som den jeg var eller er, har en masse at byde på. Altså uden at skulle præstere og skulle gøre en hel masse, men ganske enkelt, fordi jeg er den jeg er. Det er i den grad en proces. Jeg har lært, jeg har øvet mig, jeg har fejlet, jeg har rejst mig igen, jeg har erfaret, jeg har øvet mig igen og igen og igen. Og en del af den proces, det er simpelthen at anerkende og acceptere, at jeg er et vigtigt menneske i mit liv. Fordi når jeg gør det, så vil det naturligt smitte af på mit selvværd. Fordi hvis mine handlinger er rettet mod at gøre det, der er godt for mig, så fortæller jeg indirekte min hjerne, at jeg er noget værd. I dag er jeg et bedre sted. Jeg har en tro på mig selv. Jeg har mange roller, og rollen som mor er stadigvæk den vigtigste af dem alle. Men den er ikke alt. For at jeg kan udfylde den rolle allerbedst muligt, så er det simpelthen så vigtigt, at jeg prioriterer mig selv højst. For på den måde, så får jeg mere glæde og overskud, og det kan jeg dele ud af til mine børn. Jeg er stadig på vej. Og det vil jeg være resten af mit liv, men jeg nyder det. Jeg nyder at lære nyt, og jeg nyder at udvikle mig. Nu skal jeg lige se. Jeg tror, der er et spørgsmål, jeg lige skal se. Okay. Jeg forsvinder lidt, for at vide nogle gange. Jeg håber ikke, der er andre, der oplever det. For det er da lidt træls, hvis jeg sådan falder ud. Ja, jeg vender lige tilbage til det med selvværdet i slutningen af foredraget. Jeg håber, det er okay. Når I ikke kan se de andre spørgsmål, så er det fordi, at I skriver i questions-feltet, tror jeg, fordi at den simpelthen udelukkende er til mig. Hvis man skriver ned i chatten, så tror jeg faktisk, der er mulighed for, at man kan se, at alle kan se. Så prøv det, hvis I stiller et spørgsmål, som andre kan se, og skal kunne se. Og ellers så skal jeg nok gentage spørgsmålene så højt, så alle kan høre dem i slutningen af foredraget. Ja. Hvorfor er det så vigtigt, at man prioriterer sig selv højest? Og til det vil jeg bare rigtig, rigtig gerne understrege, at prioritere sig selv højest i sit eget liv, det er på ingen måde det samme som at være egoist. På ingen måde. Fordi når man prioriterer sig selv højst, når man sørger for, at man selv har det godt, og man har overskud, så kan man bedre hjælpe, man kan bedre yde omsorg, og man kan bedre være nærværende og til stede sammen med andre mennesker. Det er faktisk ligesom når man er ude at flyve. Der i starten af turen, der fortæller stewardessen omkring sikkerhedsinstruktionerne. Og hun fortæller, hvad der når iltmaskerne, hvis i værste tilfælde, at de skulle falde ned, hvem det er, man først skal give iltmasken på.
og det er en selv. Og det er det, fordi at man er ikke i stand til at hjælpe andre, hvis man selv besvimer, i værste fald dør. Men hvis man derimod selv får ilt, så kan man roligt hjælpe og guide andre. Faktisk så jeg her for nylig en udsendelse omkring lige præcis det her med, hvad det er, der sker, når man er oppe i 8.000 meter eller højere, hvor ilten simpelthen er for tynd til, at vi kan overleve i det. Og modsat hvad man tror, så er det jo ikke sådan, at man kommer til at sidde og hive efter vejret. Nej, tværtimod, ilten er simpelthen bare for tynd, og stille og roligt, så får ens hjerne simpelthen bare ikke det, man skal. Nogen bliver faktisk måske sådan lidt opstemt af det. Men den værste konsekvens, ja selvfølgelig på længere sigt bliver det, at man besvimer og dør, men i første omgang er den værste konsekvens, at man bliver ligeglad. Man bliver ufokuseret, og man bliver ligeglad. Man er simpelthen ikke i stand til at løse en opgave. Og prøv at forestille dig, at den person, der sidder ved siden af dig i flyet, er dit barn. Og du bliver ligeglad med dit barn. Fordi det er faktisk, hvad der sker, hvis du ikke selv tager iltmasken på, og giver dig selv den ilt, du har brug for først. Hvis du bare giver dit barn iltmasken, og ikke selv tager det på, så bliver du på et tidspunkt ligeglad. Og hvis man overfører det til ens eget liv, så er det jo faktisk også det, der sker, at hvis ikke vi passer på os selv, og vi ikke giver os selv det, vi har brug for, så på et tidspunkt risikerer vi at blive stressede, deprimerede eller udbrændte. Og med de lidelser eller tilstande, der hænger der tit sammen med, at man får en vis grad af ligegladhed. Og jeg tror, at de fleste mødre kan ikke genkende til, at der er ikke noget mere forfærdeligt end at være ligeglad med sit barn. Så hvis du vil være en god mor, så start med at være god ved dig selv, fordi at være ligeglad, det er ikke særlig rart. Og det er det, der sker, for eksempel hvis du er oppe at flyve og mister ilt. Og det er også det, der sker, hvis du ikke passer på dig selv. Så derfor er det simpelthen så vigtigt at prioritere dig selv højst i dit liv. Så du får altså mere af de gode ting i dit liv, og dermed så kan du være der for de vigtige mennesker i dit liv. Første skridt i det her med at kunne prioritere sig selv, det er simpelthen at gå ind og kigge på dit eget mindset. Og jeg kunne ikke lige lade være med at sætte på billeder af mine egne skønne unger. Men dit mindset skal simpelthen ændres til, hvad der er godt for mig, er godt for mine børn. Og igen, jeg vil understrege, at det er på ingen måde det samme som at være egoist, tværtimod. Fordi du dermed bedre kan give det, du gerne vil give til dine omgivelser. Så du skal altså arbejde med dit mindset. Hvis du for eksempel normalt har været sådan en, der tænker, jamen du tager på weekend sammen med en veninde, bare for at komme lidt hjemmefra, hvor du så før eller nu måske tænker, det er synd for mine børn, og jeg er sådan en egoistisk mor. Der skulle du arbejde med dit mindset til at sige, i stedet for, hvad der er godt for mig, er godt for mine børn. Fordi jeg vil vende gladere hjem og med mere overskud. Det er selvfølgelig ikke vendt på én gang, men det kræver, at du øver dig. Men alene beslutning om, at du vil gøre det, det er simpelthen første skridt i den rigtige retning. Første skridt er, at du tænker, hvad der er godt for mig, er godt for mine børn. Og for mine omgivelser, for det behøves jo ikke nødvendigvis være dine børn. Det kan lige så vel være din mand, eller din søskende, eller din kollegaer, eller dine veninder. Det kan være alle dem, du sådan omgives om. Hvis du sørger for at fylde dig selv op, så vil de også kunne mærke det. Fordi vi ved alle sammen, hvordan det er at være sammen med en i et rum, som er rigtig sur. Der går ikke særlig lang tid, inden vi selv bliver smittet af det her med at være sur. Men også omvendt er der bare ikke noget mere smittende, end at være sammen med en i et rum, som smiler og er glad og er super positiv. Så derfor, hvis vi sørger for at fylde os selv op, så kan vi også smitte andre, så vi kan give meget mere. Og når du ligesom accepterer, at du er vigtigst i dit liv, så får du også en frihed til at se på, hvad du vil have mere af i dit liv. Fordi du vil ligesom kunne tillade dig selv at kigge på, hvad du gerne vil have.
Hvad vil du være? Vil du være mor med mere overskud, eller mor med mere glæde, kærlighed, nærvær, frihed, mod? Hvad vil du gerne være mere af? Ja. Så lovede jeg 3 trin til at få fundet ud af, altså og til at blive mor, at få endnu mere af det, du savner i dit liv, og blive mor med mere af det, du savner. Første trin, det er, at du stiller dig selv spørgsmålet, hvad skal mit liv være fuld af? Du kan tage et stykke papir frem og skriv løs. Hvad er det, du gerne vil have i dit liv? Et eksempel på det kunne være en liste, der kunne se sådan her ud. Det jeg gerne vil have mere af i mit liv, jamen det er glæde, nærvær, økonomisk frihed, kærlighed, sammenhold, et arbejde, der gør mig glad, familie, sundhed, god mad, motion, oplevelser, rejser, et Ferrari, et sommerhus og alt muligt andet. Der kan være mange andre ting. Der kan være ting, det kan være, at du skriver sport, det kan være, at du skriver en rejse til Grønland, eller jordomrejse. Det kan være, det er nogle helt andre ting, som du tænker, at du gerne vil have noget mere af. Det kan være frihed af det, du gerne vil have mere af i dit liv. Det vigtigste er bare, at du brainstormer. Du skal ikke tænke, du skal bare brainstorme. Skriv alt, hvad der falder dig ind. Du skal sortere bagefter. Bare tænk, at hvis mit liv lige skal være, som jeg drømmer om lige nu, hvad er det så, jeg skal have i mit liv? Der er ikke noget, der er for stort, ikke noget, der er for småt. Bare skriv. Så kommer vi til andet trin. Og i andet trin, der skal du sortere. Fordi første trin er jo bare en brainstorm. Så nu skal du have sorteret lidt i brainstormen. Og det gør du simpelthen ved, at du deler op i 3 kategorier. Når du har skrevet listen, så har du nu laver du så 3 kategorier. Det jeg vil have nu, det kan kun gå for langsomt. Jeg vil faktisk ønske, at det allerede var i mit liv. Eller om ikke andet, at det altid har været i mit liv. 2'eren, det er, jeg vil rigtig gerne have det her, men det kan godt vente lidt. Det er de ting, hvor du sådan tænker, det er det, jeg vil arbejde hen imod. Jeg kan godt undvære det. Lige for nu. Men jeg kan ikke undvære det, når jeg sidder på et plejehjem som 90 år, og jeg kigger tilbage på mit liv, så skal det have været del af mit liv. Og 3'eren, det er det, jeg drømmer om, men godt kan leve uden. Jeg har et eksempel på hvordan sådan en liste kan se ud. Se. Lige 2 sekunder, jeg skal lige have et tår vand. Ja, i forhold til den første, det vil jeg have nu. Altså igen, forestil dig, at du sidder på et plejehjem som 90-årig og skal sige, mit liv har været godt, og mit liv har været fuldt af. Hvad er det for nogle ting, der skal være til stede i dit liv? Jeg tager udgangspunkt i den liste, jeg viste før. Så kan det være glæde, nærvær, kærlighed, motion. Det er sådan nogle ting, det vil jeg have lige nu. På lidt længere sigt kan man sige, det jeg gerne vil have, men det kan godt vente lidt. Der vil jeg gerne have økonomisk frihed, jeg vil gerne rejse, jeg vil gerne have oplevelse, jeg vil gerne have sammenhold. Og i den sidste kolonne, det jeg drømmer om, at jeg godt leve uden. Altså igen, hvis du sidder på plejehjem som 90 og siger, jamen det havde været fedt at have haft en Ferrari. Men jeg kunne nok godt have levet mit liv ude. Mit liv havde bestemt ikke været mindre værd, bare fordi jeg ikke havde det. Men derfor kan jeg godt drømme om det, og man kan godt stræbe efter det. Så du kan lave sådan en tabel her, sådan nogle kolonner, og dele tingene op i de her sådan 3 kategorier. Og så sidste trin. Ja. Det er action. Fordi vi kan snakke nok så meget, men det hjælper ikke noget, hvis ikke vi handler. Så når du har sorteret i skemaet før, så kan du faktisk lige nu her lægge de sidste 2 kolonner lidt væk.
anden kolonne kan du altid vælge at tage frem på senere tidspunkt, men lige nu er det den første kolonne, som er den vigtigste. Fokuser på den første kolonne. Så tag ordene. Nu går jeg lige tilbage til tabellen. Så tag ordene, for eksempel glæde, og sige, stil dig selv det spørgsmål, hvad giver mig glæde? Og hvornår oplever jeg glæde? For eksempel, hvad giver mig glæde? Jamen det kan være tid med min familie, tage på spa-ophold med en veninde, eller cafébesøg, zumba, dans til musik i stuen, hyggetid med min kæreste eller mand, eller hvad man nu har. Se en god film, karblader og så videre. Og fortsæt så med at sige, jamen, hvad er det for nogle ting, der giver mig glæde? Og når du har taget glæde, så fortsæt med det næste, nærvær. Hvad er det, der giver mig nærvær? Og hvornår oplever jeg nærvær? Jamen det er for eksempel sådan og sådan. Når du så har gjort det med alle ordene, der er i den første kolonne, så kig listen igennem. Er der nogle ting, der går igen? Er der nogle ting, du kan handle på med det samme eller senest i morgen? Hvis nu for eksempel det går igen, at det både giver dig glæde, nærvær og kærlighed, det er at have hyggetid med din kæreste eller din mand, så kan det faktisk godt være, at det var der, du skulle starte. Det kan også godt være, at der er noget, der er så i øjenfaldende. For eksempel i forhold til nærvær, det der giver mere nærvær, det er meditation, men det går måske ikke igen i det andre, men det springer simpelthen i øjnene. Så er det måske der, du skal starte med at handle. Vælg 3 ting ud, du vil handle på. Det kan være, at du skal lave en aftale med en veninde om at tage en tur til stranden, og I kan gå en lang tur sammen, eller du skal gøre et fodbad klar, eller du skal købe et dameblad og hellige dig en aften til at læse, drikke te og spise noget lækkert frugt. Vælg 3 ting ud, du vil handle på lige nu. Det var de spørgsmål, ja. Det var som du skal spørge dig selv om. Hvad giver mig for eksempel glæde, og hvornår oplever jeg glæde? Vælg 1, maks 3 ting ud, du vil handle på. Og det er rigtig vigtigt, fordi hvis ikke du handler, så sker der ikke nogen forandring i dit liv. Så hvis der er noget, du gerne vil have mere af i dit liv, så kræver det, at du handler. Og uanset om det er sådan er bittesmå skridt, det kan godt være, at det, der vil give dig mere en følelse af frihed, det er, at du læser et dameblad en gang om eller det vil give dig hygge, eller et eller andet, jamen så er det at købe et dameblad et rigtig godt første skridt. Det behøves ikke være noget stort. Det behøves ikke være lige nu, du skal planlægge turen rundt om jorden. Det kan godt være, at du skal starte med og lave en god kop te og drikke og læse et blad, eller tage et karbad eller et fodbad, eller sætte noget høj musik på anlægget og danse rundt i stuen. Det kan godt være, at du skal starte i de her små ting, men uanset hvad, så er det stadigvæk et skridt i den rigtige retning. Så bare det at lave skemaet og ikke gøre noget, jamen så sker der ikke noget. Fordi der sker ingen forandring, hvis ikke du handler. Sidder du nu og tænker, ja, men Maria, det er jo meget fint alt det der, men det ændrer jo ikke på, at jeg ikke har nogen penge til at gøre det, jeg gerne vil, eller jeg er alene med mine børn, og derfor er min tid kostbar, eller jeg har ikke nogen kæreste, jeg kan give kærlighed til. Så igen, baby steps er bedre end ingenting. Hvis du drømmer om et spa-ophold med en veninde, men ikke lige har råd, så begynd en opsparing. Hvad vil der ske, for eksempel, hvis du lægger 5 kroner i en kruk hver dag? Eller er der et eller andet sted, du kan spare? Det kan være, at du lige nu køber, Neofos tabletter til opvaskemaskinen. Kan du købe de billige i stedet for, og så i virkeligheden bruge de penge til at spare op til et spa-ophold? Er der noget, du kan sortere fra et eller andet sted? Det kan godt være, at det tager lang tid at spare op, men så længe du ved, at du er på vej, så har du noget at se frem til. Og det er jo halvdelen af glæden. Den her med, at tiden som alene mor er kostbar, jamen det er jeg helt med på.
Tid er kostbar for os alle, men måske så kan du lave en aftale med dig selv om, at 2 aftener om ugen, der lader du oprydning, rengøring, vasketøj, fjernsyn, det hele ligge og helliger dig aften til dig selv. Måske skal den ene dag blot være den dag, hvor du bruger tid på at gøre noget godt for dig selv. Igen, fodbad, lyt til noget musik, læse i en god bog eller i et blad. Tag et rigtig dejligt langt brusebad med stearinlys og en god creme bagefter, eller et eller andet godt. Det er simpelthen en forkælelsesaften. Så kan det være, at den anden dag skal hellige din drøm. Søg oplysninger. Spørg nogen, du kender, hvordan de har gjort. Læg en plan. Igen, baby steps er bedre end ingenting. Og det her med, at når man arbejder med noget, man gerne vil opnå, jamen så sker der bare nogle gange noget magisk, og man får fokus på det, man gerne vil. Og kærlighed, jamen er det kun til kærester? Kan man ikke give kærlighed til andre? Hvis du gerne vil give kærlighed til nogle andre end dine børn, jamen hvor kan du så gøre det henne? Ved velgørenhedsarbejde eller frivilligt arbejde kunne dække noget af dit behov. Jeg går klar over, at det ikke er det samme som en en-til-en kærlighed, men måske er det igen en måde, man kan få fyldt noget op, for man vil i hvert fald få en masse anerkendelse, og man vil kunne få en følelse af, at man har gjort noget godt for nogle andre mennesker. Og så ikke mindst, giv dig selv masser af kærlighed. For når du viser verden, og dig selv ikke mindst, at du er værd at give kærlighed, så kommer resten måske af sig selv, eller dit behov bliver måske mindre. Det er simpelthen så vigtigt, at man søger muligheder i stedet for begrænsninger. I stedet for at sige, jamen det kan ikke lade sig gøre på sådan og sådan. Så prøv at se på, jamen hvordan kan det lade sig gøre på en anden måde? Hvordan kan jeg med baby steps gøre en forandring? Kan tage handling og gøre en forandring i mit liv. Kort sagt, så søg de åbne døre. Gå efter muligheder i stedet for begrænsninger. Lad være med at lade livsomstændigheder begrænse dig i at gøre det, du drømmer om. Fordi at vi bliver alle sammen bremset ind imellem i nogle livsomstændigheder. Og tit er det nogen, vi selv har valgt. For eksempel det at få børn, jamen det kan bremse os i mange ting. Men det kan også være nogle ting, vi ikke selv har valgt. Nogle omstændigheder, der sker for os. Lad være med at lade dem bremse dig i at gå efter nogle af dine drømme. Det kan godt være, at du er nødt til at redigere på dine drømme. For hvis din drøm var at hoppe ud i et faldskærm, og du får en diskusprolaps, så er det nok ikke forenligt. Men så kan det være, at der er en anden drøm, du kan finde frem, og så gå efter. Jeg lover dig, at det vil give meget mere tilfredshed i dit liv at gøre noget for dig selv. Så, hvad skal dit første skridt være? Hvis det skal være et baby step, hvad skal det være? Jeg vil faktisk allerede nu opfordre dig til at træffe en beslutning om, hvad dit første skridt det skal være. Så du får lige et øjeblik til at tænke over det, og så skriv dit første skridt ned. Det første skridt, jeg vil tage, er. Ja, så de 3 trin i at få mere af det, du drømmer om i dit liv, det er simpelthen første trin. Spørg dig selv, hvad skal mit liv være fuld af? Hvad er det, du, når du sidder på et plejehjem, måske som 90-årig, og kigger tilbage på dit liv, vil ønske, at dit liv var fuldt af? Det kan i virkeligheden godt være, at det du ønsker, dit liv var fuldt af, det var penge. Jamen så er det det, du skulle gå efter. Men prøv at grave dybt i dig selv og sige, hvad er det, jeg gerne vil have, mit liv er fuldt af? Kærlighed, nærvær, overskud, balance. Hvad er det, du gerne vil have, dit liv fuldt af? Næste skridt er at få sorteret i den liste, du har lavet. Få ryddet op, fundet ud af det, hvad er det, du ikke kan leve uden lige nu, sådan at du ved, hvor er det vigtigst lige nu, at du går ind og arbejder. Og det sidste trin, det er at få taget action. Få taget det første baby step. Ja.
Så som jeg lovede, så har jeg et særligt tilbud til jer. Jer, der lytter med i dag. Det bliver også sendt ud sammen med optagelsen. Det er et tilbud, som kun gælder her i et par dage. Så hvis du synes, du har fået noget ud af online foredrag, så kan jeg da anbefale at kigge ind på min hjemmeside www.kvindeibalance.dk. Du skal så igen, du skal have et særligt tilbud. Jeg holder her i løbet af februar og marts 3 workshops rundt omkring i landet, nærmere betegnet Aalborg, Roskilde og Horsens. Det er sådan en halvdags workshop, det er formiddagen og det er halvdelen af eftermiddagen, som også hedder Mor med mere. Og det er det, du skal have et godt tilbud til. Deltag i workshoppen. Kun 595 kroner inklusiv forplejning. Men som om det ikke var nok, så får du faktisk oveni også 1 times gratis coachsession med mig. Du sparer altså 950 kroner i alt. Så det er faktisk over 60% du sparer i forhold til normalprisen. Men du skal skynde dig. For som sagt gælder tilbuddet kun her i 2 dage. Og så er der et begrænset antal pladser. Så hvis du vil tage imod tilbud, der kommer lige et link lige om et øjeblik, jeg lægger ned i chatten. Så hvis du vil tage imod tilbud, kan du gå ind og tilmelde dig på linket. Lige to, skal jeg prøve at læse, om jeg kan finde dem her. Ja, det kan jeg ikke uden at gå ud af det. Undskyld, nu får jeg da helt kørt rundt i det her. Nej. Ja. Jeg skal lige have den lagt over lige i 2 sekunder. Nå. Sådan. Nu skulle der ligge 3 links. Nej, det gør der så ikke helt. Ja, det lægger jeg lige op, så det bliver ordentligt bagefter. Men som sagt, så får du også linkene i den mail, der bliver sendt ud i morgen sammen med optagelsen. Jeg vil lige fortælle lidt mere om Mor med mere workshoppen. Det er simpelthen en unik workshop, som jeg har skabt til dig. Til dig, som ønsker at komme i gang med at leve dit liv, i stedet for bare at overleve, men du ved simpelthen ikke lige, hvor du skal begynde. Det er også til dig, som nogle gange synes, at din rolle som mor, den ligesom har overtaget dit liv. Der er ikke meget andet end pligter og med mere i forhold til det at være mor i dit liv. Og det har bare ligesom taget over. Så er det også til dig, som tænker, at du gerne vil være en glad og nærværende mor med overskud til dine børn, men lige nu føler du måske, at du er rigtig langt væk fra det. Vi vil arbejde med, eller på workshoppen, der arbejder vi med dine tanker, ligesom vi også har været inde her i online foredraget, dit mindset, arbejde med, hvordan kan du påvirke situationen, dit eget liv ved bare dine tanker. Så arbejder vi også med selvværd og selvtillid, om at styrke dit selvværd og din selvtillid, som vi også har været inde på her, så er det simpelthen så vigtigt, at vi som mødre og som mennesker i det her verden, er, at vi tror på os selv, at vi grundlæggende er gode nok. Så er der den, der hedder lyt til dit indre kompas, og det handler rigtig meget om at lytte til vores egen indre stemme, lytte til vores krop og gøre det, der føles rigtigt som os, og få overblik over, hvad er det, der er vigtigt for mig i mit liv. Den, der hedder plads til bare at være, den handler rigtig meget om at give os selv noget rum indimellem, som gør, at vi kan bevare fokus på, hvor vi skal hen af. For nogle gange, når vi stormer derudad,
så går det simpelthen så stærkt, at vi nogle gange har svært ved at finde ud af, om vi stormer i den rigtige retning. Så modulet, der hedder plads til bare at være, handler også om, at der skal sættes nogle pauser ind, hvor vi bare har plads til at være. Og så den sidste handler om at få fokus på dine mål og drømme. Hvad er det egentlig for nogle ting, du gerne vil opnå, og hvordan opnår du dem? Du kan læse meget mere om det på kvindebalance.dk. Og så var der de her links, som så lige drillede mig lidt. Men som sagt, så kommer de ud i mailen, der bliver sendt i morgen. Bemærk lige, hvis du går ind på en af linksene, så er prisen på tilmeldingssiden, den er lige i første omgang anmeldt uden moms. Så det er altså ikke fordi, at der er en forkert pris på, det er simpelthen fordi, den står uden moms. Og som sagt, så er prisen kun 595 kroner. Det er altså inklusiv fuld forplejning på Hotel Scandic, som jo laver noget fantastisk med. Og 1 times en coach-session med mig. Så er vi simpelthen nået til, hvor der er mulighed for at stille nogle spørgsmål. Nu skal jeg lige åbne her og se, om der er kommet nogen ind undervejs. Ja. Det første spørgsmål, jeg har fået, det kommer fra Gitte, som skriver, hvad mener du med, at man skal arbejde med sit selvværd? Og jeg mener simpelthen det, at man kan stille sig selv det spørgsmål, jamen synes jeg, at jeg grundlæggende bare ved at være mig, har noget at byde på, eller er noget værd som menneske? Det handler ikke om, at man skal præstere, fordi vi præsterer hele tiden, det gør vi alle sammen, men bare i det grundlæggende, bare ved at være den vi er, synes jeg så, at jeg er noget værd som menneske. Og hvis du er i tvivl om det, og hvis du tænker, at jeg er et dårligt menneske, eller jeg er også nødt til at lave om på mig selv, for ellers skal folk ikke lide at være sammen med mig, eller du hele tiden prøver på at gøre andre folk tilfredse, så kan det være god grund til at tro, at at det kan være værd at arbejde med dit selvværd. Og jamen blandt andet, hvis man tilmelder sig med et nyhedsbrev, så får man en guide til 5 trin til, hvordan man får mere balance i sit liv, og der har jeg blandt andet også i den skrevet rigtig meget omkring selvværd. Selvværd er et rigtig, rigtig vigtigt fundament. Selvværd er faktisk lidt ligesom fundamentet på et hus. Og hvis man bygger et hus bare på jorden, jamen så er sandsynligheden for, at hvis der kommer en storm, at huset vælter meget større, end hvis du har fundamentet i orden. Så det er bare rigtig, rigtig vigtigt at arbejde med sit selvværd. Ja. Jeg håber, det var svar nok, Gitte, til om hvad jeg mener med, at man skal arbejde med sit selvværd. Nu skal jeg lige, fordi der er rigtig mange omkring lyden her. Jeg kan se, at der er nogen, der har skrevet, at lyden har været lidt drilsk. Jeg håber, at den kører okay. Om I får slides tilsendt sammen med optagelsen, bliver der spurgt om, og nej, det gør I desværre ikke. Det er simpelthen ikke lige muligt i det program, som jeg kører det her automatiske system, hvor I får optagelsen ud. Der er det ikke muligt lige nu, som tingene er nu, at lægge slides ind, så desværre dem får I ikke. Ja, Heidi skriver også, at jeg nævnte, at jeg vil komme ind på emnet selvværd. Jeg ved ikke, om du synes, at jeg har snakket nok om det, for jeg vil meget gerne snakke mere om det. Det er virkelig noget af det, jeg brænder for. Så skriv lige igen, hvis du synes, jeg skal sige lidt mere omkring det.
Den ene times coaching i forbindelse med seminaret, er det i forbindelse med seminaret, eller aftaler man det individuelt? Og undskyld, der var jeg ikke lige helt tydelig. Det er simpelthen en times telefonisk eller Skype coaching. Så det er noget, man aftaler individuelt. Og så ringer jeg dig op, enten via telefon eller Skype, og så tager vi den simpelthen derfra. Ja, jeg tror, jeg har holdt nogle tænkepauser. Jeg har faktisk også holdt nogle hostepauser undervejs. Ja. Nu skal jeg lige se, der var en... Forskellen på, ja, jeg havde jo det her slide, nu skal jeg lige finde tilbage til den. Her, hvor jeg jo også skriver selvværd og selvtillid som en hedder det, kugle her. Og forskellen på selvværd og selvtillid. Selvværdet er igen det, som jeg sådan lidt har været inde på nogle gange, den her med, hvem man grundlæggende er. Og selvtilliden er mere over i det, man præsterer. At man tror på, at det, jeg gør, er godt nok. Hvor selvværdet af den, jeg er som person, er god nok. Og man kan sagtens have det ene, uden at have det andet. Som jeg beskrev, så havde jeg på et tidspunkt, hvor mit selvværd var rigtig, rigtig lavt. Men min selvtillid har aldrig været tilsvarende lavt. Fordi af et eller andet magisk årsag har jeg altid troet på, at der var nogle ting, jeg var god til. Men problemet var, at i og med, at jeg troede på, at der var nogle ting, jeg var god til, så var det ganske enkelt ikke nok. Fordi da mit selvværd var i bund, og jeg ikke troede på, at jeg var noget værd som menneske, så kunne jeg ikke se, at jeg kunne bruge de ting, jeg var god til noget som helst. Fordi jeg tænkte, jamen det er jo bare middelmådigt. Jeg kan ikke noget, som ingen andre kan. Og hvad skal jeg da bruge til, at jeg kan tegne en flot tegning? Det fører mig ikke nogen steder hen i livet. Så det var ligesom om, at det, jeg troede på, at jeg var god til, det kunne jeg ikke rigtig bruge fuldt ud alligevel. Så der er rigtig meget forskel på selvværd og selvtillid, men de hænger også i en vis udstrækning sammen, og det er derfor, jeg har skrevet dem her i en bold sammen. Fordi at det er sgu bare skide godt at have dem begge to, altså. Ja, jeg kigger lige videre. Der bliver spurgt om et eksempel på, hvordan man, når man er i coaching med mig, for eksempel kan arbejde med sit selvværd. Noget af det, jeg arbejder rigtig, rigtig meget med, jamen for det første, så, jamen det er svært, fordi for det første, så er det jo altid individuelt. Det er altid individuelt at kigge på, jamen hvad er det, du har, altså hvor er det, at du kan gøre noget andet i dit eget liv. Men det handler rigtig meget om måden, vi tænker. Når vi har et lavt selvværd, så skælder vi rigtig tit os selv ud og dunker os selv i hovedet og sådan siger, ej, det var også for dårligt, og nu gjorde du også det, og du er også bare et dårligt menneske, og kan du ikke engang finde ud af det, så har du heller ikke fortjent at være her, eller hvis man glemmer børnenes idrætstøj, så kan man måske finde på at sige, jamen, det er så typisk, jeg glemmer også altid. Jeg er sådan en, der aldrig kan finde ud af, eller hvis man sådan siger, det er fordi, at så rigtig meget, så kan det være sådan noget, man skal gå ind og arbejde med. Altså det her med, hvad er det egentlig, jeg siger til mig selv? Og så gå ind og erstatte nogle af de her sådan, negative tanker og ting, man siger til sig selv med noget positivt. Og det første skridt, det er simpelthen rigtig tit at blive opmærksom på, hvad er det egentlig, jeg går og siger til mig selv. Fordi at hvis man taler dårligt til sig selv, og man bliver bevidst om det, så kan man være ret sikker på, at man også taler dårligt til sig selv ubevidst. Og det er altså en rigtig, rigtig stor del af vores tankevirksomhed foregår ubevidst. Og hvis vi hele tiden ubevidst går og siger til os selv, at vi ikke er gode nok, så bliver det nok også den følelse, vi sidder tilbage med. Så det handler rigtig meget om at gå ind og arbejde med, hvad er det, jeg tænker, hvad er det, jeg siger til mig selv. Og dernæst, så handler det også rigtig meget om at gå ud og aktivt gøre nogle gode ting for sig selv. Altså igen, den her med at prioritere sig selv, det betyder rigtig meget, hvis man viser sig selv gennem handling, at man er værd at bruge tid på.
Fordi så igen, så sker der et eller andet med vores hjerne, der begynder at tro på det. Jeg håber, det var nok svar til dig, Gitte. Nogle værktøjer i forhold til selvværd, i forhold til hverdagen. Jamen igen, Anna, du skriver det, så handler det rigtig meget om at blive opmærksom på, jamen hvad er det, jeg går og tænker om mig selv. Og så erstat nogle af tankerne med nogle positive. Der er faktisk nogle sætninger, vi måske rigtig tit siger til os selv, hvor vi kan erstatte det med noget andet. Og dernæst handler det også rigtig, rigtig meget om at anerkende det menneske, vi er. Jeg er rigtig tit sådan en, der kommer for sent. Og der hopper jeg jo i med begge ben og siger, jamen jeg er også sådan en, der altid kommer for sent. Velvidende, at jeg rent faktisk godt nogle gange kan finde ud af at komme til tiden, men jeg er simpelthen sådan en type, der rigtig tit kommer for sent. Men i stedet for at skælde mig selv ud gang på gang, fordi jeg er virkelig dårlig til det, for at komme for sent, så handler det også rigtig meget om at acceptere, at der er en grund til, at jeg kommer for sent. Og det er fordi, jeg altid tror, at jeg lige kan nå lidt mere. Jeg har faktisk valgt at døbe det, at jeg er tidsoptimist. Jeg tror altid, at jeg kan nå meget mere på 5 minutter, end jeg i virkeligheden kan. Men at anerkende, at det er sådan, jeg er som person, i stedet for at blive ved med at skælde mig selv ud for det. Så at anerkende og acceptere den, man er, i stedet for hele tiden at skælde sig selv ud for det, det er altså et rigtig, rigtig godt skridt i den rigtige retning. Men igen, i forhold til hverdagen, find nogle ting, som du gør for dig. Det er altså så rigtig godt, for så er det et handling, du får sat på. Det her med at arbejde med det mentale, det kan være rigtig svært at gøre på egen hånd, og det er også der, hvor det kommer ind, at coaching er et rigtig, rigtig godt værktøj, fordi man kan blive guidet, og man kan blive støttet i processen. Men i forhold til din hverdag, så kan det være rigtig godt at gøre nogle ting aktivt, altså gøre noget godt for dig. Og dernæst, ja igen, du kan, jeg ved ikke om du er tilmeldt mit nyhedsbrev, eller hvis du vælger at tilmelde dig mit nyhedsbrev inde på min hjemmeside, så som sagt, den e-bog, jeg har lavet, der hedder 5 trin til et liv i balance, der står der en hel del om selvværd, hvor der også er nogle gode råd i. Ja. Heidi, du skriver, at emnet er uudtømmeligt. Det er jo fuldstændig ret i. Jeg kan snakke i lang tid omkring selvværd, fordi jeg virkelig brænder for det, og jeg synes, det er så vigtigt. Der er ingen tvivl om, det værste sted, jeg har været i mit liv, det var der, hvor jeg ikke følte, at jeg var noget værd som menneske overhovedet. Og heller ikke dermed synes, jeg var noget værd som mor. Så det er virkelig noget, jeg brænder for, fordi det kan lade sig gøre. Hvis man aktivt gør en indsats, og aktivt arbejder med sit selvværd, så kan man altså komme fra at være nede på et total, hvis man siger på en skala fra 1 til 10, og helt op til 8, 9, 10 stykker, der hvor man gerne vil lande. Det kan lade sig gøre. Så derfor er det bare så vigtigt. Hvor mange der er plads til på workshoppen? Jamen, der er plads til maks 15 per workshop, og det er simpelthen fordi, at bliver man for mange, så kan det være svært at arbejde med de her sådan meget personlige ting. Så derfor er det en lille samlet flok. Og ja, det var det. Vil du maile slidesene på mail? Tænker det vel. Ja, Charlotte skriver, om jeg vil maile slidesene på mail til hende. Tænker, at det vil holde hende op på at arbejde med sig selv og huske, hvad jeg har sagt. Tak, Charlotte. Det er jeg rigtig glad for, at du tænker, at du kan bruge det til noget. Jeg vil rigtig gerne maile det til dig. Men for at være sikker på at huske det, og det går så ud til jer alle sammen, for at være sikker på at huske at få dem mailet, lige så ikke være søde og skrive en mail til mig på maria@kabalen.net, og så bare emnet slides, eller vil du sende mig slides fra
online foredrag, så skal jeg nok vedhæfte dem og sende dem tilbage til jer. Det kan du tro, jeg vil, Charlotte. Okay, Tanja spørger, hvad gør man, hvis ens indre kompas bare snurrer forvirret rundt, når man ikke ved, hvad man skal svare, når nogen spørger, hvad ens mål og drømme er? Det er et rigtig godt spørgsmål. I virkeligheden, så tror jeg, at det måske handler om, at du ikke helt ved, hvad dit indre kompas består af, Tanja. I forhold til et indre kompas, der kan det være en kæmpe fordel at få fundet ud af, jamen, hvad er mine værdier? Hvad er mine grundlæggende værdier? Og arbejde med dem. Fordi at når man ligesom har sine grundlæggende værdier, så kan det også nogle gange blive nemmere at vide, hvilken retning skal jeg gå i. Så det kan godt være, at du lige nu tænker, jamen, jeg ved ikke, om jeg vil det, eller jeg vil det, eller det. Når du spørger på den måde, så kan det tit måske være noget arbejdsrelateret. Men jeg ved ikke, hvad det er, jeg vil med mit arbejdsliv. Eller jeg ved ikke, om jeg har en drøm om at blive selvstændig, eller hvad jeg har en drøm om. Men det kan være rigtig hensigtsmæssigt at få fundet ud af, men hvad er det lige for nogle grundlæggende værdier, jeg bærer rundt på? Hvad er det? Hvem er Tanja helt grundlæggende? Fordi man på den måde får et kompas, der måske kan være lidt mere stabilt, fordi det er ikke særlig sjovt, fordi nogle gange kan man godt opleve, at man bliver inspireret hist og pist, og så dermed snurrer ens indre kompas rundt, fordi man surfer måske rundt på nettet, og så tænker man, nej, det der kunne være spændende, og så snakker man med en veninde, som fortæller om et eller andet, og man tænker, ej, det kunne også være spændende, og på den måde kan det være rigtig, rigtig svært at navigere i. Men det kan være rigtig godt at gå det skridt dybere, og så gå helt dybt og sige, hvad er det, mit indre kompas består af? Hvad er det for nogle grundlæggende værdier, jeg har med? Og så styre ud fra dem. Jeg har selv gjort det i forhold til, at jeg nu ved, hvad for nogle grundlæggende værdier jeg har. Og det var så jo noget, jeg først fandt ud af, efter at jeg havde sagt, at jeg skulle ikke være socialrådgiver længere, i hvert fald ikke på den måde, jeg var det. Og der kunne jeg så se, at mine grundlæggende værdier var fuldstændig i overensstemmelse med det job, jeg har haft. Så det kan blive en guideline for, jamen, hvad er det for en retning, jeg skal gå i. Jeg håber, det var svar nok, Tanja. Charlotte spørger, synes jeg har et okay selvværd, men glemmer tit mig selv og mine ønsker og behov. Hvordan holder jeg fokus på mine ønsker og behov i hverdagen? Jeg tænker, Charlotte, at noget af det, du kan gøre, det er faktisk at sætte nogle struktur på. Lav et skema for dig selv, hvor du giver dig selv plads til at have fokus på dine ønsker og behov. Det kan godt være, at du ikke skal gøre det hver dag. Nogen har gavn af at sige, men jeg har 15 minutter hver dag, som er min tid. Men det kan også være, at det for dig giver mere mening, at tirsdag og torsdag aften, det er de aftener, du bruger på dig og dine ønsker og dit behov. Og så sætter du simpelthen en time i kalenderen tirsdag eller torsdag aften. At du simpelthen går ind og arbejder med en struktur og siger, men det her, det er min tid. Og så overholder det, mega vigtigt, overholder de aftaler med dig selv. På den måde, så med noget tid, så kommer du ind i en god vane, der hedder, jamen jeg skal gøre noget for mig selv. Det kan være et lille tip. Der kan også være andre, men det er jo lige det, jeg kommer op på nu. Ja, jeg håber, det var svar nok, Charlotte. Ja, så spørger Christine, jeg kunne godt bruge nogle værktøjer til at komme igennem hverdagens gøremål. Mangler i den grad overskud. Ja, det kan være rigtig svært, sådan lige umiddelbart, uden at kende dig, Christine, og give dig nogle gode værktøjer, for det kan jo være mange ting, det lige handler om. Rigtig, rigtig tit, og det er ikke ensbetydende med, at det er sådan, det er for dig, fordi igen, det er lidt svært at svare på. Men rigtig tit, så handler det også om vores egne forventninger til, at tingene, de skal være gjort til UG.
Nogle gange kan vi godt slække lidt på nogle af gøremålene, og så sige, jamen, måske bliver det her ikke gjort til UK, måske bliver det bare gjort til okay. Så, eller måske kan vi skære ned på, at vi støvsuger lidt mindre, en gang sjældnere, end vi har gjort hidtil, for eksempel. Og så igen få lagt noget tid ind til os selv. Fordi overskud, det kommer altså ved, at du investerer i dig. Overskuddet kommer overhovedet ikke af, at du hele tiden stæser rundt og prøver på at nå en hel masse ting, og nå de praktiske gøremål. Så prøv at kigge på, hvor det er, at du kan skære et eller andet fra. I virkeligheden er det lidt det samme som økonomien, jeg snakkede om tidligere, at man kunne prøve at se, hvor er det, jeg kan spare et eller andet. Kan jeg spare på Neofos opvaske tabs og købe de billige i stedet for? Det samme er det jo egentlig med vores tid. Kan du spare et eller andet sted? Er der et sted, hvor man siger, der er det okay, at jeg springer over, hvor gader er lavest, og så dermed får mere tid? Og for den tid, du får mere, skal investeres i dig med henblik på for overskud. Det er ikke nogen let øvelse. I princippet kan man sige, at det er relativt simpelt, fordi du skal have taget noget, fundet et hul et sted, sådan for at du kan give dig selv det. Men det er ikke nemt. Men med øvelse og med vedholdenhed, så vil det kunne lade sig gøre. Og igen, så tænker jeg, at coaching er et skide godt redskab til det, fordi det netop kan være med til at holde dig fast. Hvordan jeg fastholder de positive tanker, spørger Lisa om. Igen, så tror jeg, det handler rigtig, rigtig meget om øvelse, som jeg også sagde i min eget oplæg omkring mig selv. Jeg har faldet, jeg har fejlet, jeg har rejst mig, jeg har faldet igen, jeg har øvet mig igen og igen og igen. Og det kan sgu være lidt sejt, men det er bare vejen frem. Det er ikke mindst at anerkende os selv, også når vi fejler, og sige, okay, men jeg gjorde sgu et forsøg. Eller hver gang man bliver opmærksom på, at man tænker negativt, så sige, hov, der er et mønster, jeg faktisk gerne vil bryde. Men hver gang vi bliver bevidste om vores egne tanker, og bliver bevidste om, at hov, nu tænker jeg negativt, så har vi mulighed for at gøre en handling på det, og ændre på det. Og det er bare så vigtigt at tænke positivt, og tænke muligheder i stedet for begrænsninger. Men det er ikke, nogen af os er født med et mere mørkt eller pessimistisk sind, om man må sige, men det kan læres, når man øver sig rigtig meget. Og noget af det, der kan være med til det nogle gange, det er at få de der små idéer, for eksempel at hænge en seddel op ved siden af din seng, eller på badeværelsespejlet, et eller andet, skriv en god sætning til dig selv, sådan at du allerede måske fra morgenen, når du står op, den første tanke, du tænker er positiv, og den første tanke, når du lægger dig til at sove, har været positiv. Øv dig i at træne det positive. Det kan også være, at inden du lægger dig til at sove, så have en lille dagbog ved siden af dig, og så skriv 3 positive ting, jeg har oplevet i dag. Sådan igen, eller 3 gode ting, jeg har oplevet i dag. Og så kan det godt være, at det har været en shitty dag, men det kan være, at det positive, det var, at bilen den startede. Eller, altså, men så man øver sig i at få fokus på det, der er positivt. Men det kræver noget træning, og det kræver, at man vil. Så spørger Masha om, hvordan man lærer at se pyt til nogle udefra faktorer, som påvirker ens liv, og ikke mindst ens dagligdag. Det er også et rigtig, rigtig godt spørgsmål. Og igen, det handler rigtig meget om øvelse. Og så handler det altså også i den grad om, at når det ikke lykkes, at man så stadigvæk siger til sig selv, det er okay. Fordi at hver gang vi falder i nogle gamle vaner, jeg ved ikke, om I har læst, jeg skrev nogle fredagstanker her for nylig, som jeg jo skriver løbende på min Facebook-side, om at jeg var blevet lidt stresset over, at jeg skulle nå hjem og hente mine børns skitøj, som jeg havde glemt, for det betød, at jeg kom for sent på arbejde.
det er lige præcis sådan en situation, hvor det er rigtig, rigtig vigtigt at sige pyt. Men jeg stod og var lidt småirritabel på børnene og sagde, så kom derover, jeg kan ikke nå det, og røg fluks tilbage i nogle af de der mønstre, som jeg i den grad prøver på at bryde, indtil jeg fik snakket med min leder, som sagde, amen Maria, du når det, når du når det. Selvfølgelig skal han have sin skibukser. Og det var en rigtig god reminder til mig om, at ja, der skulle jeg have sit pyt. Men det er også okay at falde i en gang imellem. Og det er det egentlig uanset, hvad det er, vi gør, hvad det er, vi prøver at ændre. Vi er nødt til at acceptere, at vi falder i en gang imellem. Men hvis vi skælder os selv ud, eller anklager os selv for det, eller bliver ligeglade og siger, så kan det også være lige meget, jamen så kommer vi bare igen ikke nogen vegne. Så øv dig. Det lyder jo til, at du er rigtig godt i gang med at øve dig i at sige pyt. Bliv ved med det, og så acceptere og anerkende dig selv for, at du en gang imellem falder i dine gamle mønstre. Fordi hvis du bliver opmærksom på, at du falder i et gammelt mønster, så er du faktisk allerede et skridt i den rigtige retning. Fordi så er du opmærksom, og så kan du ændre på det. Så i stedet for at skælde dig selv ud for, at du ikke fik sagt pyt, så anerkend dig selv for, at det ikke altid kan lykkes, men anerkend dig selv for, at du faktisk nu allerede er kommet rigtig, rigtig langt. Så er der et sidste spørgsmål. Lige 2 sekunder. Det er en lidt lang spørgsmål, jeg skal lige have læst igennem. Ja, det er et rigtig godt spørgsmål, Mette stiller, den her sådan med, at selvom man måske får det bedre, og man har arbejdet med sig selv med det her stress, kan jeg læse, så falder man, er bange for at falde tilbage igen. For eksempel så kommer man til at gøre det, som ikke er hensigtsmæssigt for en. Man bruger meget tid på computeren, kommer for sent i seng, glemmer at meditere. Altså at man bliver i virkeligheden bare lidt for ivrig, når det går godt, og tænker, at nu er det nok ikke så vigtigt længere. Og det er jo lige præcis super vigtigt at blive ved. Når man er godt i gang med at ændre nogle vaner, er det rigtig, rigtig vigtigt at blive ved. Så, men igen, ligesom jeg sagde før, så er det så vigtigt at anerkende sig selv for, at det er okay at være menneske og falde i en gang imellem. Men du skal så også have fat i de små nakkehår og hive dig selv op igen. Men det er okay at falde i. Det gør vi alle sammen. Jeg håber, det var svar nok med det. Jeg tænker, jeg har svaret lidt i det spørgsmål i forhold til før. Ja. Nu er klokken jo sådan set allerede ved at være 10 minutter i 10. Der er et spørgsmål tilbage, der hænger fra Lisa, men nu er det tilfældigvis sådan, at Lisa og mig, vi ser hinanden, så Lisa, kan du ikke stille mig det spørgsmål en dag, hvor vi lige ses? Skriv det lige ned, og så stil mig det spørgsmål en dag, hvor vi ses, så skal jeg svare efter bedste evne. Fordi jeg synes, det er ret vigtigt at holde tiden. Både for jeres skyld, men også for min skyld. Fordi søvn er vitterligt vigtigt, og det er noget, der skal passes. Så ja, super. Det er jo godt, Lisa. Ja, så er der sådan set bare tilbage og sige tak for i aften. Det var vildt fedt at have med. Det var vildt fedt, at I stillede mig så mange fede, konstruktive spørgsmål. Jeg håber, at I har fået nogle svar, I kan bruge til noget. Og jeg håber, I har fået noget ud af at være med her i aften. I må meget, meget gerne enten her i kommentarfeltet eller på en mail, hvis I synes, I har fået noget ud af det, lige skrive en kort kommentar til mig. Og ellers så har jeg sådan set kun tilbage og sige tak for i aften. Jeg tror faktisk lige, at jeg vil gøre det, at jeg lige sætter min film på, mit lille video, man også kan se på min hjemmeside, og så kan I jo se den, mens at I logger af. Tak for i aften.
Hjælp det, Lisa. Det var slet ikke en del af min plan for at have et godt liv. Så jeg besluttede mig for at finde ud af, jamen, hvad kan gøre, at jeg aldrig får stress. Det er faktisk min vision, jeg vil aldrig få stress. Så jeg har de sidste 5 år prøvet på at fundet en hel masse redskaber til, hvordan man kan undgå stress. Og sørge for, at man ikke kommer ned i det. Og lære at mærke efter sig selv, hvordan ens krop reagerer. Først og fremmest at fundet ud af, hvilket jeg har vidst hele tiden, at stress er slet ikke, altså det er ikke det værd at gå ned med stress. At man skal stoppe, inden man kommer derhen, fordi det simpelthen er for højt resultat. Men derudover har jeg jo fundet ud af, at der er rigtig mange faktorer, der spiller ind. Der er både noget kropsligt, noget med søvn og kost og motion, og der er noget psykisk med at arbejde med sig selv, blandt andet også mentalt, og tro på, at jeg har muligheden for at påvirke mit eget liv. Jeg vil gerne hjælpe folk til at få mere glæde, overskud og balance i deres liv. Glæde er sindssygt vigtigt, fordi hvis ikke vi har glæde, så bliver det hele sådan en grå masse, hvor tingene bliver ligegyldige og meningsløse. Og vi bliver måske opfyldt af meningsløshed og utilfredshed. Så vi skal have noget mere glæde i vores liv. Og det kan vi jo få på mange måder, men det er faktisk kun den enkelte, der ved, hvad det er, der gør mig glad. Og glæden giver så også noget mere overskud. Og med noget mere overskud, jamen, så kan man bare meget mere. Og så skal der være balance i tingene. Det hele, som jeg gør, så er det fordi, det er det hele, der skal være balance. Det er arbejde, det er parforhold, det er fritid, det er børn, det er familie, det er det hele, der skal hænge sammen. Og det der med, at ting skal gå ind over en, det er sådan set derfor, jeg har valgt at lave 4 måneder tilbage i balance. Fordi jeg tænker nogle gange, at det er ligesom at ligge tilbage. Og som vi så bare venter spændt på, selvom det går op. Og det skal vi rigtig gerne gå op. Så derfor kan jeg ikke handle om, at det går op.